Svin! Super vildt irriterende nisse. Jeg vil sluge en regnbue. Jeg vil gå på rov i nattens mulm og mørke. Jeg vil æde en hel skov. Jeg vil prikke havet, når jeg får tørke. Jeg vil forgifte al botanik med arsenik. Jeg vil kvæle hver en fisk. Jeg vil pille hver en fjer af hver en fugl. Jeg vil jage hver det dyr ud af deres skjul. Jeg vil vælge bjerget, jeg vil smadre dalen. Jeg vil skabe ragnarok. Jeg vil gå amok. Når jordboerne ikke kan forstå, at jorden skal man passe på, så må det gå lige så.